Velkommen til Bobs Verden her på TV Kronjylland og tonerne af speedway-maskiner, som gjaller i baggrunden. Fantastisk Flabro-bane, der vel faktisk var en af de første danske speedway-baner, der egentlig var etableret, ikke? Jo, den blev indviet i 1954. Ja. Det er mange år siden. Ja. Det man oftest kørte på dengang, det var jo travbaner og atletikbaner og Odense Gladsaxe stadion og, ja, og Næstved stadion og sådan nogle ting. Ja. Ja. Og det jeg skal sige velkommen til, det er dig, nemlig Hans Harald Nielsen, fast bestanddel af det her arrangement ude på speedwaybanen som speaker, du har været holdleder, du har været alverdens ting og sager, og selv været aktiv. Ja, det kommer vi lidt elegant henover. Hvad husker du din interesse omkring speedway? Det var da du startede med at og interesserer dig for det? Jamen, det kan jeg godt fortælle dig. Det har været tidlig i 70'erne. Min far havde en kammerat, der kørte billøb. Ja. Asfalt- og jordbaneløb. Ja. Og han tog mig med hver gang. Enten Jyllandsringen, Djursland, Ørnedalsbanen, Løvel, Fanget, Korskobanen. Og hvis ikke jeg husker helt galt, nu er det mange år siden, hvor, så var det omkring 71, tror jeg, første gang jeg så en speedwaycykel og hørte det. Jeg står inde i ryttergården, det var til jordbaneløb, og lige pludselig, så kommer der bare et brød. Og så kigger jeg jo, jeg er jo ikke anden end 6 år eller sådan noget dengang. Og så ser jeg en speedwaycykel, ikke? Og der ser jeg en mand i sort glædt læder, pilothjelm, og det er som englænder kalder en monkey mask. Og det var fascinerende og skræmmende, lidt ligesom en cirkusklovn. Ja. Han er jo fascinerende og sjov på afstand, men når du kommer tæt på ham, så er han faktisk skræmmende. Ja. Sådan havde det med speedwaykøren. Men den der larm, jeg var solgt. Ja. Og så skulle jeg op og se Ryttergården, hvis jeg ikke husker helt forkert, ned på den gamle korsbane. Den ligger i det sving 3 og 4. Og så står man der, og så bliver du bare overdænget med LORT, ikke? Ja. Og det var fascinerende. Og så duften af R40. Ja. Der var jeg solgt, og så... Og det har været samtidig med Ole Olsens opstigning. For det, jeg husker også, det er til VM-finalen på Wembley i 1972. Den blev sendt på TV en sen lørdag aften. Ja. Og den får jeg lov, at jeg er op og se den. Og Ole han valgte jo i første heat efter at få en elendig start, men får sig kørt op og ligger og kæmper om at skal overtage førstepladsen i det heat, og så vælter han. Ja. Og jeg tror, speedway i Danmark, det var måske ikke så stort dengang, men hele nationen vi levede med Ole den aften. Ja. Så derinde imellem, jeg har vidst hvem Ole var der i 72, så det er nok mit ground zero. Det tilbage i 72, var det ikke også næsten det eneste heat han missede? Jo. Lavede han ikke max ellers jo, i de resterende helt? Jo. Ja, han bare holdt sig på andenpladsen, så han vundet. Ivan Major og Bernd Persson, de var ude at køre om. Han mente, det var på 13 point. Ja. Så han kunne bare nå i de der 14 point. Så... Men han gjorde det så igen senere på Wembley. Det gjorde han. Ja. 75 suveræn. Ja. 78, der vandt han med 13. Ja. Der var lidt mere kamp om dengang, men ja. Ole var en af kongerne af Wembley. Men hvornår finder du så ud af, Hans, at du så selv skal køre speedway? Jamen, det gør jeg i 1979. Ja. Jeg er jo heldigvis ikke blevet så gammel nu, jeg ikke kan huske, hvad der sker. Og hvis vi lige skal gå hurtigt tilbage. Jeg spiller indendørs fodbold om vinteren i Randers Freja i 1977. Og der kommer jeg til at spille på hold med en lille fyr. Han kommer med røde hænder, kan jeg huske. Han arbejder i hans fars bageri. Og det var jo senere så legendariske kendte Krumme Christensen. Ja. Og ham har man sådan lidt perifært kendskab til. Og så et par år senere, der møder jeg ham op, og vi ser Ryger i smug op på Slotcenteret. Vi har jo det inde at se Convoy-filmen. Ja, ja. Og der ser han fortælle mig, at han har begyndt at køre speedway. Så siger han, er det her ude på Flabro? Jamen, det var det. Jeg vidste godt, for jeg har blevet slæbt med til utallige Sankt Hans løb herude på Flabro-banen op igennem 70'erne. Og så tænkte jeg, at jeg ville lave uge senere aften, når han nu kørte. Og så var jeg uge faktisk hver tirsdag resten af sæsonen. Og så besluttede for, at jeg ville selv prøve at køre. Det krævede så lidt overtagelse at se min far for at få lov at prøve. Hvorfor? Jamen, jeg var godt klar over det. Det var nok ikke helt billigt, jo. Og så tænkte jeg måske, at han havde ikke den store tro på, at hans søn han skulle have speedwaystjernen. Og jeg må nok give ham ret. Det blev jeg aldrig. Nej, men du havde planerne. Ja, ja. Det kan man heldigvis ikke. Drømmene kan ikke tage fra en. Det kan nemlig ikke. Nej. Men hvad var det, du følte, når du kørte speedway? Jeg var ved at skide i bukserne. Ja, fordi folk snakker godt nok om, at du døjte lidt med nerver og sådan lidt, ikke? Jo, det var ikke. Jo, jeg var sgu ikke helt... Det gik fint, når jeg var konge i Ryttergården. Det ikke, var, men lige så snart jeg skulle ud på banen, så... Hvorfor? Hvad skete der? Jeg kan ikke svare dig på det. Altså, det var sommerfugle, og, og så jeg havde ikke lige en anden til jer. Nej. Men de andre kunne. Ærgerligt nok. Men har du oplevet det i andre sammenhænge, altså de her nerver, eller hvad? Nej, det synes jeg ikke. Jo, det er på en anden måde, men jeg vil ikke sige nerver, men det er jo mere, at der er jo holdet og sådan noget. Der har man jo også sommerfugle i maven af. Ja.
Men der var det ligesom lidt ude af mine hænder. Ja. Men her er jeg jo selv. Ja. Hvor mange år fik du kørt? Jeg kørte 2,5 sæson på det, der hedder 50 kubik dengang, vel, det der svarer til 80 kubik efterfølgende. Ja. Og så en enkelt sæson på 500 kubik i 87. Så jeg havde lige gap på nogle år, hvor jeg kørte. Ja. Ja, fordi 50 kubik, det var så på stor bane dengang, ikke? Der var den lille bane lavet. Den var lavet, jeg mener, den blev indviet til 79 sæsonen faktisk. Ja. Så der kørte vi derinde. Vi kørte nogle løb, hvor vi ude kører blev på, og så på store baner, hvor der ikke lige var lavet minibane endnu. Prøv at tænke på, hvor meget speedway der er set på de her skrænder, hvor vi sidder. Ja, det er helt vildt. Det er helt vildt. Og det er jo sådan lidt, altså nu er de tre i Ryttergården på til en torsdagstræning, hvor der heldigvis er et ung menneske, der skal til baneprøve, så han får licens, fordi man siger, det er jo gået noget ned ad bak. Der er ikke så mange kører mere. Nej, det er der ikke. Det er der ikke på landsplan, og det er der. Det smitter jo også af her. Ja. Og jeg må nok sige, at speedway er bare ikke et storbys fænomen. Nej. København, Aarhus, Odense er der lidt. Ja. Ikke? Aalborg, intet. Nej. Anders, intet. Esbjerg har godt grødet en dernede på Korskronen. Ja. Og har også en Erik Gundersen, der trækker lidt, fordi han også er lokal og sådan nogle ting her, ikke? Ja. Men du har fuldstændig ret, fordi de store byer har ikke rigtig noget, nej, kan man sige som sådan. Men vi har jo trods alt haft en historik, der burde have har man sovet lidt i timen i tiden efter Hans Nielsen, Erik Gundersen, Ole Olsen, eller hvad? Det har man jo nok på en eller anden måde. Man er i hvert fald blevet overhalet af polakkerne. Da jerntæppet, det faldt dengang, ikke? Og de åbnede op i omkring 1990, hvor man kunne blive professionel speedway-kører i Polen, ikke? Der rejste jo alle kaliferne. De rejste jo dernede dengang og skulle køre. Vi røg jo selv i en uheldig situation, men det kan vi komme tilbage på senere, med, da vi var i Superligaen og skulle til i gang med vores første sæson i Superligaen. Der havde vi jo lavet en aftale med Kelvin Tatum. Ja. Og naive som vi var, så tog vi jo et ord for et ord, men vi nåede ikke før offentliggørelsen at få skrevet kontrakten. Nej. Og så ringer han og siger, at nu har han fået et tilbud fra Polen, som han ikke kan sige nej til. Ja. Så han er nødt til at droppe os. Og det er fuldstændig fair, fordi hvis man tænker lidt over, man kan godt forstå, at han ikke kan sige nej, fordi hold op, der er penge, I Polen. Ja. Det er helt vildt. Ja. Og der har du jo faktisk, det er jo nationalsport. Det vil sige, det er ligesom vi sidder her i Randers for eksempel, ikke? Jamen, så kunne man køre ind på stadion. Altså det er lige før speedwayen ved de mere, end de ved fodbolden i de store byer, ikke? Jo. Kelvin Tatum, han kørte i Java, kan jeg huske. Og han var faktisk, manden, der fik Hans Nielsen til at skifte til Jave på daværende tidspunkt, okay, da han gik fra Godden. Ja. Kan jeg huske, han fortalte mig, fordi Kelvin Tatum var faktisk den eneste, der kørte Jave, og han har faktisk fået dem til at fungere fornuftigt. Det var lige sådan en sidespring. Ja, men det synes jeg, det var en fin, fin oplysning. Så er jeg ikke klar over, men jeg er måske luret lidt, for jeg vidste jo, han var, især da han kørte langbane og blev verdensmester nogle gange på langbane, der kørte han jo på hans tyskere, hans cirk, han tunede motorerne dernede. Ja. Han har tunet for et hav af mennesker. Ja. Så jeg tænker, han har haft fingeren lidt nede i materien og fået lov til at rende hurtigt. Hvad er der sket med speedway-sporten igennem årene? Altså, nu startede du i 79, og der var det jo bare en sport, der var allemandseje. Alle kom ud og så speedway og var stolt af Danmark, når de kørte rundt omkring, ikke? Ja. Jamen, der kommer et godt rivalisering. Der kommer en god rivalisering mellem Hans Nielsen og Erik Gundersen op igennem 80'erne, jo, som bliver. Det var den ene ulækre historie efter den anden, desværre lidt en overgang, ikke? Men det bliver smasket ud på forsiderne af aviserne dengang, ikke? Ja. Og jeg er stensikker på, at de holdt hinanden op. Så sker Erik, desværre hans uheld på Bradford i 89, det holdt VM, og jeg tror også, det tog glansen lidt af Hans. Det gjorde det også. Det har Hans jo selv fortalt også, at nerven var der ikke på den samme måde dengang. Nej. Selvom jeg egentlig synes, at Sam Amalenko, han havde han da også sin sted. Det må man sige. Med, kan man sige. Han var jo en VM-finalen. Ja. Kører de stærkere i dag end dengang? Altså hvis du kigger på kørerne, selvfølgelig er motorerne blevet udviklet mere med, det er blevet laid down og alle de her ting her. Men er chaufførerne bedre? Ingen, de er bedre. Ja. De er hurtigere. Det er jeg overbevist om. Jeg synes netop, jeg har gået og lagt mærke til det her i den her sæson. Der sker utrolig mange grimme uheld, også i Polen. Ja. Hvis du kigger på dem, der, de ryger satan hjemme i barrieren og over hegn og sådan noget med sådan en fart. Ja, jeg er ikke ret motorkyndig, men jeg har en idé om, at motoren er alt for kraftig. Men det er jo stadigvæk inden for den her 500 kubikker. Ja, men jeg ved jo ikke, der må noget, der gør, at de får et godt træk på en eller anden måde. Fordi vi har jo set meget også, når de har kørt VM for eksempel, så har banerne faktisk været glat. Ja. Og vi har egentlig fået
noget fed race ud af alligevel, så man altid har skrevet på, at man gerne vil have noget træk i baneren, ikke så? Jo. Altså, jeg har en egen lille idé om, at når alt det der med træk i banerne, det forsvandt lidt dengang, at man begyndte at køre molieopsamlere. Ja. Og det er jo klart, det er jo den miljøhensyn, og det er jo den vej, vi er nødt til at respektere, at det går. Mm. Ikke? Men før i tiden, der splaskede olien jo bare ud af bunden af sådan en speedway-motor. Ja. Og alle baner, ikke? De var jo sovset ind i R40. Ja. Ikke? Ufortyndet. Ja. Der er ingen grund til at være en bane, nej, for det er støv, ikke? Og jeg er overbevist om, at det var også en faktor i, at der var så meget træk på banerne dengang, ikke? Ja. Så kommer olie op, samler på, og så begynder de at blive mere og mere glatte. Ja. Det sjove ved det er, jeg kan også huske, dengang jeg var barn, lige præcis den der, var det en monkey-mast, du kaldte den. Ja. De så jo frygtindgivende ud. Ja, virkelig. Og så den der larm. Ja. Og det har jo været dragende på en eller anden måde. Helt vildt. Men det er jo egentlig sjovt nok, fordi man kan sige, speedway, det er 4 omgange, det er 4 mand, og en match er egentlig fornuftig at afvikle på et par timer, ikke? Ja. Men det er jo ikke, fordi der kommer så mange mennesker. Jeg tror, Esbjerg har, som du selv siger, de har fornuftig... Det har de jo mere eller mindre de sønderjyske klubber. Ja, lige præcis. Grindsted, Holsted og Vojens. Der kommer jo lidt, trods alt lidt folk til ligamatcherne. Men det er jo sådan lidt det her med den her speedway-sport, Hans, at du kan også være med på sidelinjen. Du behøver ikke at køre, hvis man rent nu sagt er ved at skide ved en grøn gris, når man kører ind på banen. Ja. Og du bliver jo også en del af det. Ikke som konge af Ryttergården, men som speaker, official og så videre, har hjulpet i klubben i mange, mange år. Ja. Hvad er det her for en klub? Kronjyllands Speedway Klub? Det er en speciel klub. Det er en meget speciel klub. Jeg fik mit official licens som 14 år i 1981. Der fik jeg det, der hed C-licens. For jeg vil bare være en del af det. Ikke? Ja. Og igennem årene, hvor der har det været lokale kører, og det var de gamle gutter, der kom og lagde et kæmpe arbejde i klubben, ikke? Jo. Og der var et specielt sammenhold herude, ikke? Så begynder det sådan stille og roligt at krakelere lidt i nogle mennesker, der søger ud, og fordi de lige pludselig kan begynde at få penge for at køre i andre klubber. Ja. Det holdt man egentlig meget fast i heroppe, at det skulle ikke ske. Ja. Og så begynder det der at krakelere lidt, men jeg vil stadigvæk med en, der er lidt af den gamle RMS-ånd. Ja. Den er der stadigvæk, og det er den. Ja, og det er den faktisk stadigvæk. Ja, ja. Nu er det desværre nogle af dinosaurerne, de er ikke så unge længere. Nej. Vel, og på et tidspunkt, så er de ikke mere. Så er jeg måske en af de næste i rækken, skal man sige. Så det er også vigtigt for mig at bidrage til den ånd. Ja. Randers ånd. Ja, fordi til seerne, så var Randers Motorsport jo sammen med Mons Korskøben på et tidspunkt, og så bliver man så skilt ad, og derfor kommer der til at hedde Kronjyllands Speedway Klub. Ja. Men liggende det samme sted, ja, kan man sige. Eller ja, ja. I dag der er der Old Boys. Jeg ved faktisk, at man har haft kvæg Mikkel Andersen, som også er blevet europamester i 250 kubik her i år. Der har man så haft nogle gode 80 kubik hold. Men hvad har man egentlig i dag? Har man kun Old Boys? Vi har desværre kun Old Boys hold kørende. Ja. Desværre. Det er ikke for at genere Old Boys kørende. Det er nogle dejlige mennesker. Ja. De er entusiastiske, og de lægger et kæmpe arbejde i klubben. Ja. Det er uvurderligt. De er jo en del af ånden. De er en del af ånden. Den er ikke længere. Nej. Og kærligheden til sporten, den har de. Det er derfor, de render rundt ude i en relativt høj alder også, og sådan ting der. Men det er også vigtigt at få nogle unge i gang. Altså, vi mangler noget pondus. Ja. Kan man sige. Men det er svært. Vi har haft nogle anden divisionshold her lidt de senere sæsoner, men det er altså kører, som er hentet lidt udefra. Og det er arbejde. Men det er jo trods alt med til at starte. Og så kan de lokale komme på senere, så man skaber lidt interesse igen. Ja. Altså hvis man tænker lidt over, så som forældre, er det altså noget nemmere bare at købe et par fodboldstøvler, og så sende drengene afsted til fodbold. Ja. Altså her, der skal forældrene godt nok være involveret, Hans. Det er de nødt til, og jeg kan jo give mit eget eksempel dengang. Altså min far, han kørte ud og læste mig af. Ja. Og så trak jeg lortet ind i Ryttergården, og så kunne jeg ringe, når jeg skulle hentes. Nej, det kunne jeg ikke. Jeg tror ikke, der var ikke mobiltelefon dengang. Nej. Der var måske en telefon, vi kunne låne ind i klubhuset. Eller så i aftale, hvornår han skulle komme. Ja, ja. Ja. Men ja, selvfølgelig. Men når man siger, speedway er faktisk en familiesport. Og når vi starter helt ned i mikroklasserne, og deroppe, det er jo en familieudflugt. Og de er jo stadig en hel weekend. Det er jo søskende og begge forældre, ikke også? Og, jamen, man kan også godt mærke på dig, at den her klub er også blevet din familie. Det er det. Fætter og kusiner. Vi har set mange ting herude igennem årene, ikke også? Ja. Hvad husker du sådan igennem årene herudefra? Herudefra? Ja. Den er svær. Jamen, jeg husker løbet har vi. 80'erne, jeg husker Peter Ravn, da han skulle køre DM juniorfinale herude i 1980. Og alt var nok sat lidt sejl til, at han skulle vinde den.
Men så, jeg mener kun Peter fik han sølv eller bronze. Men det var sådan. Det var fedt. Jeg så husker jeg selvfølgelig Sankt Hans løbende op igennem 70'erne. Ja. Jeg husker, vi havde et par løb ude i midt 70'erne. Og der var et hollandsk par med. Og der markeren, ham der lå forrest af de hollandske kører, han vælter foran målstregen, og så kommer hans marker og kører henom. Og hvis ikke jeg husker helt galt, så flyver han helt over tapen. Ej. Ja. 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 Hvad husker vi? Løbende i 80'erne, DM-finalen i 1982. Hvor en af de sidste gange Ola er tilbage, Ole Olsen er tilbage her på Flaborbanen og kører ikke. Jeg mener, Hans Nielsen vinder DM det år. Ja. Vi har en VM-kval i 1984 med, ja, der er Ole selvfølgelig væk, men alle. Det er jo det år, hvor Erik stiger til tops på Ullevi senere på sæsonen, ikke? Men ja. Både med Hans og med Erik, ikke? Vi har en DM-finale i 1986, hvor Erik, jeg mener, han var lige blevet verdensmester i Polen. Han laver en ny banerekord, 66,11. Ja. Så bliver det går lidt stillestand hernede, ikke? Og så efter vi begynder at komme med i Superligaen igen, så har vi noget DM. Vi har en VM-kval herude i 1991, hvor Jan O. Pedersen, han tropper op med sin tyske tune Otto Weiss. Ja. Og de kommer, de har jo anlæg med til at køle spritten ned, de har anlæg med til dækvarmer og sådan noget. Ja. Ikke? Og de napper simpelthen alle strømmen herude. Ja. Det var jo stadigvæk noget, der var samme lige gamle skab derovre bag ved klubben. Så der var lidt problemer med grinden og lidt, og vi havde jo tv på banen også. Og, ja. Ja. Og så husker jeg selvfølgelig vores indtræden i Superligaen lige. Ja. Og så var der jo så også, tilbage i 70'erne, der var det blandt andet en Gunnar Berg i Randers, som ja. Var med til at hive alle de her. Det var Anders Michenek, Ole Olsen, Egon ja. Møller og så videre, ja. Der kom herud og kørte. Ikke? Ja, ja. Gunnar Berg var jo... Han var jo næsten lige stoppet med selv at køre på ja. Laksene dengang, ja. Vores første hold. Og blev så lidt primus motor i de arrangementer, selvfølgelig med en opbakning for andre, men... Jeg har set og kigget i nogle gamle bøger fra bestyrelsesreferater og sådan noget tilbage fra dengang, og det var, som jeg siger, det var Gunnar Berg, kan jeg se. Så. Ja, som var med til at trække det ja. Der. Og så efterfølgende blev han også frivillig og var starter her. Og starter ude i mange, mange år også. Ja, ja. Og han var altid god for en tør historie. Ja, ja. Altid. Ja. Det kan et eller andet, det her. Ja, det kan det. Duften, ja, lyden. Det kan og vi kan kun anbefale folk at ja. Komme på besøg på Flabrobanen, også når der er Old Boys, for de kan ja. Faktisk godt finde ud af at give gas. Det kan de, ja. Et eller andet sted. Du skal aldrig ud og køre igen? Nej. Nej. Det er over. Been there, done that. Ja, det er der. Det har jeg ingen grund til. Nej. Det bliver højst din traktor. Ja, men du er i hvert fald meget ærlig omkring det her med, ja, jamen, det, at du var lidt nervøs for at køre. Det er da nemmere. Det var jeg måske ikke lige på daværende tidspunkt, da man var en ung teenager. Nej. Og man skulle ikke sådan lige, skulle man ikke lige ud og reklamere med. Men var det sådan, Hans, at dem, der også kørte speedway, det var måske også de knejder, der havde lidt ild i røven? Ah, der var enkelt her. Der var enkelt her. Jeg vil ikke nævne nogen navne, men jeg kan da huske, vi havde der en. Hvis vi ringer til ham. Er du klar til i morgen? Vi skal køre match i morgen. Ja, jeg skal lige have fundet en forgaffel nede i byen her på fredag aften. Okay, ja. Og så var der ny forgaffel. Der var ny mal, der var stadigvæk klistret, så der blev fyldt med slag og sådan noget, der hang i ja. Længe efter. Men ja. Det var dengang. Ja, jeg ved ikke, det er utilpasset, det ved jeg ikke. Jeg tror bare, jeg ved ikke. Nogen er, selvfølgelig er nogen, der har muligheden for at kunne komme ud og køre ud, ikke også? Og nogen, der har lidt ja. Ild i røven, ikke på en negativ måde, og heller ikke som sådan nogen, der hang på gadehjørnet. Det er, ikke, det er ikke mit indtryk rigtigt. Nej. Altså, du kommer så ind som holdleder faktisk for Superligaen, hvor Flemming Krause og flere prøver at stavle noget Superliga på benene og skaffe noget økonomi til det. Der kan jeg huske, der skulle man i hvert fald ud og kigge. Man skulle være svingdommer og så videre, fordi det var de store arrangementer. Og så render man bare ind i regnvejr i de første matcher. Ja, jeg kan huske, man kørte rundt herinde på inderkredsen med traktor, hvor man trak halmballer ja. Efter sig simpelthen ja. For at tage vandet. Og det var nu måske næsten noget stød, at man allerede der kom bagefter økonomisk, ikke? Det er lidt skidt. Det var du ikke. Jeg kan lige kort sige, jeg blev holdleder i 1989, sådan lidt. Jeg kom lige blev listet ind lidt igennem sæsonen, da der var en anden holdleder, der stoppede. Og der hang vi sgu med røven i vandskorpen på vores første divisionshold. Og det var vi bare nødt til at gøre noget ved. Og jeg fik hjælp af Bent Thomasen. Jeg sad ude ved ham hver mandag til tirsdag og onsdag. For at forsøge. Vi manglede nemlig en kører. Vi havde en norsk kører her rundt i Arke, men han var blevet skadet. Så vi havde en lægeerklæring fra ham. Og det betød, at så kunne vi bruge en gæst at køre for ham hver gang. Mm-hmm. Og vi sad så der ugen op til, når vi skulle køre match om lørdagen. Så vi fik samlet. Så vi var fem mand hver gang. Det var det nemlig ikke i starten. Og selv Bent måtte jo starte op til sidst på sæsonen, fordi at nu skulle vi lige have det sidste point. Ja. Og det lykkedes os ja. I 11 timer at redde det her første division 12. Ja. Og der var vi nogle stykker der, så den vinter der, som vi enige om, at det gider vi ikke være med til det her. Nej. Vi er nødt til at skal indføre det der forkætrede betalt speedway heroppe. Ja. Og så får vi fat i nogle gutter udefra. Og i blandet en enkelt Randers kører eller to.
og vi får så kørt os op, så vi rykker op i sæsonen 1990, så rykker vi op, så vi er klar til Superliga start i 91. Og hvem er med på holdet der? I 90? Ja. Jamen, lokalt kører der dengang, der var jo Asbjørn Jensen, og så var der Bo Meigård og Johnny Meigård. Jeg tror, det er jo de tre, vi brugte, som var for det gamle første divisionshold. Ja. Dem havde vi med, og så fik vi fat i Kenneth Krumme Christensen. Han kom tilbage, han har holdt pause nogle år i 80'erne og startet op i, jeg tror det er 88, og kører nogle sæsoner i Aarhus. Og han kommer tilbage, og han hjælper os med at få fat i... vi får Richard Juhl. Ja. Fantastisk menneske. Ja. Humørspreder, og så får vi ikke mindst gamle Jens Peter Mahler. Ja. Fred være med ham. Ja. Ja. Og han kommer op, og han har lidt et ry for at være en gammel broden gnavpot. Ja. Men hold kæft, et menneske. Fantastisk menneske. Ja. Og det var han jo også, men faktisk på den gode måde. Ja, på den gode måde, ja. Jeg skal lige sige, at vi henter også Ernst Bøge i Holsted. Ja. Ja, som også jo, altså hans udstyr, du kunne simpelthen ikke sætte fingre på noget som helst. Nej. Vi var nede til hans værksted engang. Du kunne komme i din søndags uniform, og så kunne du rulle på gulvet på hans værksted. Ja. Sådan er det. Ja. Men Jens Peter, ja. Og Bøge-familien, de har jo også kørt speedway i mange år, og mange af dem. Ja. Og Ernst er jo stadigvæk, jeg ved ikke om han stadigvæk kører Lol Boys, men han er stadigvæk med til at lave banen nede i Holsted, ikke? Ja. Og hans nevø Bjarne BB. Ja. Efter han selv mekaniker. Han er jo mekaniker for gud og hver mand. Ja. Ikke også? Og så faktisk også på Facebook, han er lige ved at køre igen. Ja. Han kunne altså godt finde rundt på ham stadig. Jamen, det glemmer man aldrig. Nej, han er lidt smuk crazy den mand. Jamen, og så tilbyder han sig jo til Speedwaffenasien nede i Vojens, ikke? Og tilbyder sig som mekaniker til en af de ukrainske kører, ikke? Og det er jo, den mand har jo et hjerte af guld. Det har han. Han er mekaniker for Thomas Jørgensen, som kører i Nordisk Lille Speedo, ikke? Og der bliver altså brugt tid. Det gør der. Han har været jamen, han rykker lige to dage ude i Glænderen, så kører han til Letland. Ja. Fordi at Dagopilje. Thomas skriver kontrakt med det hold derovre, ikke? Ja. Så var der Kurt Bøge, ikke mindst. Men tiden med Superligaen her i Randers, der henter man også en Peter Ravn hjem, ikke? Jo. Peter kommer jo ind og skal være banefører for det her lokale Randers hold. Ja. Det er jo sådan, som vi snakkede om før med Calvin Tatum. Ja. På et tidspunkt der i... Sidst på sæsonen i 1990, der sender han faxer rundt til alle Superliga-klubberne. Han kunne godt tænke sig at komme til Danmark og høre, om der er nogen, der er interesseret. Ja. Og vi er jo halvnaive og nye oprykker og fuld af pep, så vi tager kontakt til ham. Ja. Og ret hurtigt får vi faktisk lavet en aftale med ham. Ja. Og det er jo fantastisk. Ja. Helt vildt, altså. Det er, men vi har ikke skrevet nogen på kontrakten, så derfor vil vi heller ikke offentliggøre det endnu på derværende tidspunkt. Han ringer bare og siger, at jeg er klar, vi har en aftale. Ja. Og så har vi fået John Jørgensen også. Ham med hende, han har kørt nogle sange i Holstebro, og ham prøvede vi at lure væk derfra, så han var også kommet ind. Ja. De to var inde først. Og så går det hverken værre eller bedre der, og så på et tidspunkt, så ringer de fra, vi var selvfølgelig med i Superliga-foreningen, og pressechefen fra Superliga-foreningen ringer, han siger, nu er vi simpelthen nødt til at smide den på bordet med Calvin Tatum, vi kan ikke vente længere. Ja. Og det gør vi jo så lidt modvilligt. Vi tror stadigvæk på, at vi har lavet den aftale. Og jeg kan stadigvæk godt huske dagen efter den første. Jeg ringer til Jørgen Eriksen, som var journalist på Amtsavisen en gang. Og siger, du må godt ryge forsiden, Jørgen. Ja. Og det gjorde han. Det skal han have. Jeg vil sige, vi har et godt samarbejde. Vi har en god opbakning fra Amtsavisen dengang. Og der står Calvin Tatum, starter for Anders. Sådan, det var fantastisk at se. Han var regerende engelsk mester. Og han har blevet 4 VM-finalen der i 90 også. Men så er det så, han ringer og siger, at... Jeg har fået et bedre tilbud for Polen. Hvorfor havde man ikke fået skrevet under på kontrakten? Jeg tror bare, vi var så naive, at vi havde ikke travlt. Vi havde den der mundtlige aftale, og vi troede, at det var sådan lidt en gentleman's aftale. Man er vel jøde. Ja, lige præcis. Ja. Ja. Men så havde vi heldigvis Peter, som ikke skulle... Han havde kørt lidt for... Var det Holsted, han kørte året før, eller var det for Fjeldsted? Det kan jeg ikke huske. Ja. Peter kørte lidt liga for de forskellige danske klubber, og han var så heldigvis villig til at stille op fra sin... barndomsklub, ikke? Han bor jo ikke anden, eller boede 1 kilometer her fra banen af oppe i Stævnstrup. Ja. Ja. Hvor mange år når man kører Superliga, inden man lukker? Det gør vi jo så fra 91, og så lukker vi jo ned midt 95. Ja. Første gang. Eller ikke første gang, men det er så da, vi kører Superliga første gang. Ja. Og det var sgu en streg i regningen. Ja. Hvordan kom klubben så bagefter? Jamen, stille og roligt på de Kronjyllands Speedway-klubs er en masse værdier. Ja. Ikke? Der havde været lidt muren i krogen over, vi har indført betalt speedway, og det var sådan lidt en balancegang med nogle af de ældre medlemmer, de var det ikke helt tilfreds med.
Nej. Men det lykkedes jo alligevel, og jeg tænker dog, det var deres, trods alt deres hjerte i guld, som gjorde, at jamen, vi stikker ikke bare af, vel? Nej. Og så kan jeg ikke huske, går der en sæson eller to, og så prøver man med Superliga igen. Altså, jeg vil sige, vi lukker selvfølgelig ned, men vi kører faktisk sæsonen færdig. Ja. Med mange af vores anden divisionskører dengang, ikke? Ja. Hvor Sten Vestergaard går ind og overtager Superliga 74. Ja. Jeg var lige kvalt lidt på det tidspunkt. Ja. Jeg har brugt meget hjerteblod og mange timer, frivillige timer og egen penge og sådan noget. Ikke? Og der, det var lidt min Superliga-drøm, der døde der. Ja. Så du skulle lige trække vejret igen? Ja, det synes jeg. Ja. Men så går der et par sæsoner, og så starter vi stille og roligt op igen med Superliga og kører der i nogle sæsoner. Altså dengang, der var det jo fireholdsmatcher. Ja. På det Superliga, vi kender fra i dag, der er det kun toholdsmatcher. Det er toholdsmatcher. Altså, charmen er lidt væk. Det synes jeg også, men jeg vil lige sige, dengang, da vi stadigvæk var med, den første runde der, der var snak om tidligt i Superliga-foreningen, at der var mange af klubberne, de ville virkelig gerne ind og have toholdsmatcher. Og der kunne de jo se, at der var en indtjening i og med, at når man kun kører toholdsmatcher, så har man mange flere hjemmematcher. Ja. Men man har arbejdet mange år, og vi når det jo ikke at komme med i, at man skulle køre toholdsmatcher i første omgang. Det kom først senere. Ja. Så. Men ja, jeg er gammel sentimental fjols. Jeg savner fireholdsmatcherne. Ja. Det gør jeg. Og jeg tror jeg faktisk også, publikum gør. Og det er godt ske, at klubberne de tænker, at de kan tjene lidt flere penge, men hvis de mister nogle publikummer på grund af spændingen, den udbliver lidt, så kan det være lidt ligegyldigt. Ja. Altså, det kunne være dejligt at så få noget mere gang i 500 kubikkerne herude. Ja. Nu er der også 2,5'er, for eksempel. Ja. Altså, man ved også via landstræner Hans Nielsen, altså man prøver med forskellige tiltag. Der er også kommet en anden supplement til 85 kubikkerne også, ikke? Ja. Så man prøver at gøre noget og drosle en 500 ned med, som en R-model, hvor man sikrer en bøstning i en karburator, så man gør det billigere. Vi har tit snakket om det her også, Hans, med hvorfor der mangler unge mennesker. De skruer jo ikke i knallert og sådan nogle ting, som vi gjorde, dengang vi var unge. Nej, altså har de bare haft min søns interesse i skole og sådan noget dengang, ikke? Så, eller nu, som han har nu. Ja. Det er jo lige ønske, der var noget flere af. Ja. Jamen, det er blevet for nemt. Det er jo nemt computer, iPad. Ja. Der er mange flere kulturelle tilbud, end der var dengang, ikke? Jamen også fordi det er jo de drenge, der laver scooter og alverdensninger, det er dem, der skal lave vores biler. Ja. Når de bliver ældre og bliver mekanikere osv. Så vi mangler jo de her håndværkere, kan man sige, på den her måde. Ja, det gør man jo. Der er en kraftig mangel på håndværkere, har jeg da set flere omkring. Jeg ved ikke, hvis det er ærgerligt, der burde flere unge mennesker komme ud og kigge, når de er ude og køber deres scooter. Vi kan da så selv høre det inde i byen, når vinden vender rigtigt, at der sker noget i hovedet. Ja. Og det er jo fascinerende egentlig. Ja, fordi jeg møder mange steder, der siger, jamen sker der særligt nogen på Flabro? Ja. Ja. Og jeg ønsker at have de vise sten. Jeg ved ikke, hvad der skal til. Det gør jeg ikke. Promovering, men det gør det ikke det hele. Nej. Lav nogle flere arrangementer. Få nogle folk ud at prøve. Ja. Det kan også ikke kun det der en gang om året, når der er en DMU der. Altså, jeg ved godt, folk har stadigvæk mulighed. I kan aftale med formand Kjeld Hagen, at så kan man nemlig komme hoved en torsdag aften og få en prøvetur. Det synes jeg, folk skulle benytte sig af. Ja. Og vi skulle have klubcykler i alle klasser. Der er heller ingen tvivl om, når folk først kommer ud og prøver sådan en, så har de respekt for dem, der kan finde ud af fjerne. Ja, det har de da. Ikke? Og jeg vil sige, det er jo en fantastisk familiesport. Ja. Det er det. Vi sidder og bliver helt nostalgiske. Jamen det gør vi. Ja. Vi har set meget. Ja, det har vi. Det også. Nu tror jeg også, at pølserne de vil være varme over. Hvis... Det lyder godt. Jeg kan godt lide dem, når de er lidt tørre, så ikke det. Så. Hans, jeg vil sige tusind tak for snakken om speedway og så videre. Og tak for interessen. Ja. Vi skal have lidt promovering omkring speed og sporten her på Flabro.